se. Prøv at give mor den. Pas på, den er godt stykker. Det er til at tage rundt om halsen. Det er et pusle. Et lille pusle. Var det sådan et pusle fik? Ja. Det er sådan, man kan ønske. Skal vi tage den på? Mor skal lige pakke den ud, eller hvad? Jeg lukker lige, og så er jeg lidt til. Ja. Se, så er der den her på Jennifer. Ja. Og han. Du skal åbne på den anden side. Du skal vende pakken om. Sådan der. Nej, hvad er det? Husk, hvor hun får fødselsdagsgave. Kan I ikke huske det, hvor hun må ønske? Det er til, hvad hedder den? Det er til Bilderbærbamsen. Bilder. Bilderbær. Jeg prøver lige. Der er også en her, Ben. Okay. Den var for 10. Ja. Prøv at se, Mikkeline. Den er nem at åbne. Ja, den er nem at åbne. Ja. Og der står Danmark på. Ja, og der står Danmark på. Og der står et kabakshold på. Ej, det gjorde du selv. Jo. Ja. Og så er der der. Det er dem her sutterne. Det her. Okay, du må åbne barnebolle. Kan du åbne baby? Du åbner den sidste.